Hej Mikkel, tak fordi at du lige tager dig tid til at snakke med os om din første spillefilm. Og du har jo instrueret en spillefilm nu, Mikkel Munch Falsk. Hvordan har den oplevelse forandret dig? Hvilken person er du blevet efter den proces? Professoren, forføreren, æstetikeren og kynikeren, som er blevet indhentet af alderen. Ja, den vej den skal vi ligesom alle sammen. Men lad os vende blikket mod selve filmens smukke mennesker. Prøv at beskrive den. Den handler om sorgbearbejdelse, om identitet, om både kødelig og platonisk kærlighed, og om det moderne menneskes plads i sig selv og i en verden, som er kaotisk og slemt vilkårlig, selvom den på overfladen er konstrueret fint omkring GPS-systemer og karriereplaner. Det, der driver filmen frem, er skarp dialog, tempofyldt krydsklip og et uovertruffent soundtrack. Filmen har et hav af dejlige karakterer, og selv den mindste birolle er tillagt et særligt karaktertræk eller en skæv replik, og det vidner om et enormt fortællemæssigt overskud. En fin og øm film, der udspiller sig i eksistentiel slow motion. Det der med slow motion, det kan vi her på WD-redaktionen i hvert fald virkelig godt genkende. Har filmen andre kvaliteter, der kan forklare dens store succes ved billetluerne? Altså faktisk, så tror jeg, at du har dækket dem alle sammen. Hvad sagde chefen for Filminstituttet, da han så resultatet af dit og dit holds arbejde? Han forstår os, og han tilgiver os, mens han håber, at vi vil gøre det bedre. Jeg vil. Men er det specielt realistisk? Man starter med at gøre bevægelserne, og så kommer evnen ganske gradvist. Mikkel, kan du gætte, hvad vi her på WD tænker, når vi ser dansk film? Hvorfor i al verden bliver de her mennesker ved med at filme? Ja, Mikkel, det er fuldstændig rigtigt. Jeg mener, hvad skal der egentlig til for at få lov til at instruere en film herhjemme? Hvad var dine kvalifikationer for eksempel? Jeg har engang spaceret fra Østerbro i København til Humlebæk. Okay, nå, men så er det vel også hjulpet, at du kender branchen indgående. Guderne skal vide, at jeg har suttet på min del af. Wow, lidt for meget informationer. Men lad os nu komme tilbage til filmens verden, for nu har Susanne Bier jo haft stor succes med Hævnen. Hvordan vil du beskrive den film? En overfladisk gang candyfloss-film, der giver dig kvalme ved overdosis. I filmen er godheden og den politiske korrekthed lige så håndgribelig som den karikerede stivhed. Huha, tag den! Det lyder som om rønnebærne er en lille smule sure. Føler du dig lidt taget bagfra? Det er bestemt en grim og kronisk lidelse, som giver frygtelige smerter og sprutemave. Ja, det tager vi dit ord for, Mikkel. Hvordan vi forsøger at sælge smukke mennesker i udlandet, hvordan tror du, du vil beskrive den over for de udenlandske opkøbere? Filmen er først og fremmest en spændende international spionintrige. Ej, ja, Mikkel, det passer jo ikke. Tror du virkelig, du kan have held med at snyde folk på den måde? Sådan er virkeligheden, gudskelov. Ja, det er den selvfølgelig nok. Nu er din første spillefilm så blevet præsenteret for det store publikum, eller i hvert fald de 200-300 mennesker, der stadig ser DR2. Hvilken følelse sidder du tilbage med, når du kigger på denne oplevelse sådan set i bagspejlet? Det handler om at kunne tilsidesætte sin vrede over fortiden, bitterheden over ens nuværende situation og planerne for fremtiden, og blot være til stede nu. At lære at føle sig nyttig og ønsket. Jamen det er jo godt at høre, at du ikke har mistet håbet helt. Men inden vi slutter, skal vi lige høre, hvad din filmiske forbedre er. Bare sådan lynhurtigt, hvad er din yndlingsfilm? High School Musical 3 eller Far til 4-filmene. Tak, Mikkel. Tak.